Jeg er oppe i en af de her, oppe i en af bjergene i, hvad der hedder, i Grækenland, i Athen, lige nu. Og sammen det her mon her, og ikke i dag, så kan man se igen, der er Akropolis derovre, den gamle Akropolis, men man er op, vi er oppe på en bakke her, hvor vi kan se ud over en af byerne. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder faktisk, men Philopappus Hill, jeg tror det er det den hedder, men det er i hvert fald mega fedt. Nå, så prøv at tage den her, og så prøv at se, om jeg kan se mig. Ja. Som det har man her i dag, så var det, at da jeg var deroppe, så er det at nogle piger, som gerne ville have vores hjælp til at fange en tyv, fordi at deres taske blev stjålet. Desværre så var det, at de optagelser, jeg brugte, der kunne jeg ikke se, hvem tyven han var. Men vi fandt en medskyldig, tror jeg. Og så nu har de to piger kørt med politiet, og så håber vi, at de bliver fanget. Så ja. Og det sjove er faktisk, at vi kommer aldrig til at se dem igen. Aldrig. Er det ikke sjovt? Jeg kommer aldrig til at se dem mere. Og vi har bare sådan snakket omkring dem, og hvorfor delte vi ikke Facebook ud? Men det var også en dårlig situation at gøre sådan noget. Men i hvert fald, tak fordi I ser med. Pøs! Og så er der skidt der. Pythagoras, man. Tag lige derud. Ingen var der. Det har man her, og i dag så har jeg været i Grækenland, i Athen og været nogle forskellige steder. Dertil har jeg oplevet nogle forskellige ting. Blandt andet har jeg været ved Akropolis, jeg har været oppe i et bjerg og taget nogle billeder. Og jeg har også filmet lidt, hvor vi bagefter faktisk oplevede, at der var to piger fra California, som blev berøvet både af deres pas, penge og pung, og også tasken. Så vi prøvede at finde dem, men det kunne vi desværre ikke, fordi det løb rigtig langt væk. Og der var også en anden gammel mand, som også blev bestjålet. Og det var også synd, faktisk. Altså. Men faktisk så har det været en mega fed ferie. Jeg har været her i en uge, og nu er det i hvert fald snart 2-3 dage tilbage, inden vi skal tage hjem igen. Lige nu er vi i et storcenter, hvor der er virkelig fede ting herovre. Der er biograf, der er Gap, som I kan se der. Og så har vi også været nede i undergrunden, hvor der har været nogle forskellige spilkonsoller. Der har været Wii U'en, og vi har prøvet sådan et virkelig fed konsol. Det var sådan en, man sad på den, ikke? Og så var det, at man havde sådan en spændende ting rundt omkring en, hvor at man kunne ligesom en gyroskop, det var det hed. Og så var det sådan en form for gyroskop, man kunne sidde på den, ikke? Og så var det, at man kunne dreje rundt på den. Det så virkelig fedt ud.
Det kan være, jeg kan putte til nu at tage et billede af det i hvert fald. I hvert fald, ellers så har det været mega fedt. Og det fedeste der har faktisk været at se på de forskellige, at være oppe i bjerge og se over, ud over horisonten. Det har været mega fedt. Og pigerne, de er jo altid dejlige herovre. Vi er også nede ved stranden, og vi har chillet mega meget. Så i hvert fald, det har været en mega fed ferie. Og selvfølgelig så kommer der updates på, hvordan det har gået i mit liv, mens til universitetet senere. Og jeg håber i hvert fald, I har haft en mega fed dag, og mega fed uge, og mega fed ferie. Så vi ses. Peace!